Så går vi videre med Alcatel Wi-Fi-kamera med solar. Det vil sige, at den kræver ingen strøm eller ledning overhovedet. Man kan sætte den op, hvor man har lyst til, så længe der er Wi-Fi til rådighed. Vi skal have pakket den op med telefonen. Til det, der skal vi have installeret en app. Det er en meget simpel lille app, der hedder U-Box. Det står der mere om i manualen. Vi prøver at åbne den. Det første, man gør, når man kommer ind i appen, er, at man skal tilføje en familie eller et netværk, hvad man nu vil kalde det. Vi kalder den her for hjemme. Sådan der. Næste. Og vi er i Danmark, sjov nok. Så skal man tilslutte et kamera, eller device, device. Her taler om et wifi-kamera, altså vælger vi den første. Og nu gør den sig så klar. Sådan der. Den spørger, om det er rigtigt, at vi er hjemme, og vi er klar til at sætte en ny device på den næste. Den spørger om ens, så skal den så have fat i det netværk, man nu, det trådløse netværk, man har. Og det har jeg indtastet oplysningerne til, så jeg trykker her for at få den QR-kode, der skal bruges. Det man gør så, det er, at man sætter simpelthen kamera op. Pairing information received. Når man har sat den foran kameraet, og den har modtaget den, så fortæller den, at den har modtaget informationerne. Connecting, skriver den, og installeret successfully. Sådan der. Nu kan vi så se, gå ind på kameraet og se, hov, for pokker, et stykke kamera, der optager. Inden i indstillinger kan vi selvfølgelig så vælge at vende den om, så den vender rigtigt også. Der er en masse af forskellige indstillinger, som man ser her. Image flip, normal rotor og rotate, hvis man vil rotere den. Alle de indstillinger der, dem kan man prøve sig lidt frem med. Du kan også sætte den, du kan tænde for PR her, så vil den. Nu er der infrarød på den også, så den kan tage i mørke. Der er mulighed for at se fuldskærm. Og ja, så er det egentlig bare at sætte kameraet op, hvor man har lyst til at have den til at stå. Den finder selv strøm, den finder selv netværk nu, og sender besked til telefonen, når der sker et eller andet.